Jeg vil nu introducere indboksen for dig, hvad mulighederne for upload er, og hvordan man kan bruge de forskellige knapper og indstillinger. Der findes seks måder, hvorpå du kan få bilag i din inbox. Inden vi gennemgår de seks muligheder, så er det vigtigt at sige, at indboksen kun tager imod filer op til 9 megabyte. Alt andet ignorerer den og tilføjes ikke til inboxen. Den første mulighed er at downloade mobilappen, som både udbydes til iPhone, iPad og Android-systemer. Her kan du lynhurtigt på farten indsende din bilag og sikre, at de er digitaliseret. Den anden mulighed er at sende en e-mail, hvor du eventuelt har vedhæftet et billede eller en pdf til den unikke e-mailadresse, som du finder nederst til venstre i inboxen så lander de kort efter i programmet. Men det kan også være, at nogen har skrevet faktureren ind som en helt ganske almindelig tekst på en e-mail, og der vil programmet forsøge at omdanne det til en pdf-fil og smide det ind i inboxen for dig. Mulighed nummer 3 er, at du går ind på inboxen, trykker på knappen Tilføj bilag nederst til venstre, finder det eller de dokumenter, du skal bruge, markerer dem og trykker på Åben for at indlæse dem til programmet. Den fjerde mulighed er, at du finder dine dokumenter inde på computeren. Her kan du så holde mappen åben foran programmet og trække bilagene ind i indboksen og derefter slippe dem for at tilføje dem til programmet. Den femte mulighed er, at du går ind på din computer, finder bilagene, markerer dem, kopierer dem enten med musen eller med genvejstasten, hvor du holder knappen Kontrol nede på Windows eller Command nede på Mac og derefter trykker på knappen C. Når du så har kopieret bilagene, kan du gå ind igen i Economic, ind på indboxen og holde Ctrl eller Command nede og trykke på knappen V for at tilføje dem. Den sjette mulighed er, at du kan få tilsendt en e-faktura via dit CVR-nummer eller en af de andre muligheder for e-fakturering i Danmark og EU. Fælles for alle mulighederne for e-fakturering er at de skal aktiveres på din aftale. Med ikonet kopier kan du gå ind og lave en tro kopi af det bilag du har liggende. Eksempelvis hvis du har brug for at billedet skal være på flere posteringer med forskellige bilagsnumre. Kombiner ikonet kan bruges til at samle flere bilag, som skal bogføres på samme bilagsnummer. Du har mulighed for senere at trykke ind på bilaget og opdele dem igen, så frem bilaget stadig er i din inbox. Skraldespanden er knappen, du kan bruge til at slette et bilag. Markerer du et bilag og trykker her, så flyttes bilaget til papirkurven, efter det slettes permanent efter 14 dage. Du kan også gå derind og slette dem permanent tidligere end de 14 dage eller gendanne dem, hvis de ikke skal slettes. Brug Godkend-knappen for at sende et bilag til godkendelse til brugere, der kan godkende. Søgefeltet til højre giver dig mulighed for at søge efter bilag i din indbakke og under dine kategorier. Du kan her søge på alle synlige informationer. Derudover har du mulighed for at vælge mellem Listevisning og bilagsvisning. Det gøres til venstre for søgefeltet. Den står som standard til listevisning, men du skal blot trykke her for at skifte mellem de to visninger. Ønsker du at se en hurtig fremvisning af din bilag i listevisning, skal du holde musen over forstørrelsesglasset. For at sortere på en given kolonne, trykker du på kolonneoverskriften. I begge visninger kan du trykke på blyanten her som giver dig mulighed for at ændre på navn og note for hvert bilag. Det kan du så vælge at tabulere dig igennem eller klikke rundt med musen. Knappen for indstillinger giver dig mulighed for at indstille, hvilken kasseklade der som udgangspunkt skal foreslås til bilag med en bestemt bilagstype. I fanen Godkendelse kan du gå ind og administrere dine godkendere, så du både har et overblik over dem og kan vælge dem, når noget skal sendes til godkendelse. I fanen forslag kan du gå ind og bestemme, hvad programmet skal gøre, når den finder et nyt CVR-nummer på din bilag. Den kan enten gøre intet, den kan gøre dig opmærksom på, at den har fundet et nyt CVR-nummer, og at du muligvis har lyst til at oprette det som en leverandør inde i programmet, men den kan også gå ind og oprette leverandøren for dig automatisk. I den sidste fane, validering, kan du sætte flueben i eller fjerne fluebenet fra feltet Tilføj validering på modkonto. Det betyder praktisk talt, at hvis du har fluebenet på, så er det obligatorisk at udfylde feltet modkonto, når du behandler din bilag. Der kommer sågar en lille stjerne ud for titlen modkonto. Har du ikke et flueben her, kan du færdigbehandle og sende bilagene ind til kassekladen uden en modkonto. Er du en af dem, der har smart eller avanceret parken inde hos os? Og vil du gerne sætte regler op, som hjælper med at automatisere din bilagshåndtering i inboxen? Så kan du gøre det ved hjælp af funktionen Workflows, som du kan lære meget mere om inde på vores vidensdatabase i